det der med at komme til Norge og fiske laks, det er jo nok noget, som både Anders og jeg, vi har ikke gjort det så meget. Så da Spade spurgte, om vi ville med herop til Gavla og fiske laks, der tror jeg, vi var rimelig hurtigt på aftrækkeren til at sige, det vil vi altså meget, meget gerne. Jeg tror også, der ikke rigtig var nogen af os, der havde 100% sådan forståelse for, hvad det egentlig var, vi havde i vente. Vi var jo i Toro sidste år og fisk, hvilket er noget helt andet end Gavla. Gavla er noget større og noget vildere, og altså fiskene de er kanon stærke. Så nu hvor vi er kommet herop og altså har oplevet det her, det er jo helt magisk. Så turen herop, den forløb jo rimelig godt. Vi blev samlet op af Smedegård, der hentede os, kom bord på færgen. Og da vi så kom herop og fik indlogeret os op i lodgen og fik det hele på plads og ligesom fik ro på, så falder det hele sådan på plads, og man begynder at kan suge al den her natur ind, der er her. Også bare på vej heropad, der så vi virkelig mange laks. Vi holdt ind et sted, hvor vi kunne kigge ned, hvor der var en stor foss, og kunne kigge ned i den her store pool, der var foran den foss her, og der stod jo bare flere laks, som vi kunne se. Wow! Det her, det er et sindssygt scenarie. Det er flot. Kan vi se laksbønne? Det er den store det er vejen der. Det er den store flagsten, der ligger Ja, dernede. ja, Lige foran. Ja. Lige i kanten af skyggen af solen. Jeg kan ikke se en ski laks. Der står 2. Det er den store flagsten her dernede, ikke? Ja. Lige foran. Ja. Altså, der står 2. Nej, mod os. Nå, der, ja. Der står 2 dernede. Hvad siger vi? Det er svært sådan at... Se, du kommer nemlig op. Der er 3 nu. Ej. Det giver blod på tanden, det her. Det må man bare sige. Sindssygt, Men det er også, vi har altså... Torben fortæller lige, vi har de bedste forhold til at kunne spotte nu her. Altså, det er jo fuld sol og ingen vind midt på dagen. Så ja, ganske rigtigt. Der står altså laksen ude foran os her. Efter at vi har stået et godt stykke tid og studeret laksene, så skulle vi videre. Per, han havde booket en hytte, hvor vi skulle overnatte. Og selvom væggene, loftet, ja selv gulvet var skævt, var hytten i top og natsøvnen tiltrængt. Næste dag satte vi atter kurs mod Frostfly-lodgen ved Gavla, og efter 4 timers kørsel nåede vi endelig frem. Altså noget af en udsigt det her. Vi er lige kommet til Norge, lige trillet ind i indkørselen her på Frostfly-stykket. Og det er jo bare smukt. Vi får en dag med solskin og en fin nælp, som er til at fiske, har vi fået at vide. Den er hverken for høj, hverken for lav. Det er sådan en rigtig fin vandstand. Ja, lige præcis. Så vi kan jo egentlig vi kan trøste os lidt med, at der er ikke for meget vand, der er ikke for lidt vand. Og vi kan også trøste os med, at om en halv time cirka, der står vi nede og skal fiske det første stræk dernede. Og der får vi nok en af de mest afgørende sten, saks, papir i vores historie. I faktisk videre. Hele karrieren, i Just Fishing-karrieren, får vi en af de mest afgørende sten, saks, papir. Vi skal nemlig slå om, hvem der må tage det første kast. Ja. Kan du mærke det, Anders, eller hvad? Det begynder lidt, men det er simpelthen hotspottet hernede, har vi fået fortalt. Nu skal man næsten lige op og kigge lidt. Skal vi lige have en lure? Ja. Nej. Okay, slap af. Det ser vildt ud. Altså, det er jo vildt at forestille sig, at lige om lidt muligvis, så er der en af os, der står med laks hernede i det her strømvand, ikke? Altså, det er en vild tanke. En tanke, vi har glædet os rigtig meget til. Det er jo noget, man altid har drømt om, dengang man var en lille knejt og stod i sådan nogle omgivelser her med mulighed for 10 kilos laks. Nu står vi altså, Søren. Så er vi i Gavla. Så er vi i Gavla, du. Og vi har nogle kompetente herrer med, der kan guide os og hjælpe os. Torben, der står her. Ham tager vi en snak med lige om lidt. Og ellers er det vel hernede, vi skal cruise rundt og fange laks. Det er nu, det sker, Søren. Nå, Søren. Så skal vi til det. Ja. Vi er kommet ned til den dejlige Gavla, og vejret det er perfekt. Drengene, de har talt det sindssygt meget op, det her. Og det her spot, vi ser nede bagved, det er jo sådan et sted, hvor at, den, der går først over med en spænder, burde, hvis fiskeren altså er dygtig, skal selvfølgelig passe på, få en fisk. Ja. Så man kan da tale om en lille pres lige pludselig. Vi skal tilbage på sådan en historik med sten, saks, papir, så har jeg ikke været så heldig. Nej. Men jeg håber, at held er med mig den her gang. Anders han har faktisk været sådan en generel ring til sten, saks, papir. Men det skal selvfølgelig være en sten, saks, papir, der afgør, hvem der går ned. Og det er bedst ud af en, og vi siger sten, saks, papir nu. Ja. Og så kører den. Ja. Bedst ud af en. Ja. Vinderen må gå ned over. Taberen, han står og filmer hele vejen nedover. Og så går Torben bag kameraet, bag ved sådan nummer 2. Støvsugeren. Samler op, som vi kalder ham. Okay. Er du klar? Sten, saks, papir nu. Ja. Bedst ud af en. Okay, er du klar? Ja. Skal vi ikke aftale, at vi kigger hinanden i øjnene? Skal vi ikke aftale, at vi kigger hinanden i øjnene? Jo. Sten, saks, papir nu. Pis! Pis!
Ej! Nå. Hold da kæft, Anders. Det er hvad der sker, ikke også? Knæk og bræk med det. Knæk og bræk med det. Så filmer jeg det hele, og Fuck mit hjerte, jeg har aldrig kommet sådan op og støde over en sten, saks, papir. Er du sindssyg? jeg skulle holde fat i den sten. Hvorfor fanden ændrede mig? Jeg var bange for, fordi du kiggede ned på min hånd, og så hvis jeg gjorde sådan hele vejen, så var jeg bange for, at du siger, ja, han har sten, så vil du ændre den til papir. 5 sekunder før, ikke også? Jeg var sikker på, at jeg ville have taget sten. Ja, det er godt smede. Du starter bare. Du starter smede nede bagved. Jeg har fisket 10-20 meter opad. Ikke mærket noget endnu, men det ser hammer godt ud her. Og det er sådan en helt underlig følelse det her, fordi jeg har faktisk mega meget pres på. For jeg går først, og nu har de snakket så meget op, så hvis jeg ikke fanger noget op over, så må jeg også bare være umenneskelig ringe. Med mindre smederen heller ikke fanger noget. Og det, altså, så er det jo igen det kan man jo så håbe på, at han ikke gør et eller andet sted. Men fed følelse, fedt at være heroppe, endelig, flot sted, og gode folk at være med. Så nu skal vi bare have fanget en laks. Og indtil videre hænger det faktisk lige på mig. Men det kommer lige med. Ej, Torben. Kraftedeme, mand. Så er vi lige startet, og så skriger Torben, der er fisk. Lige nede bagved. Ja, en fin fisk. Selvfølgelig er jeg glad på Torbens vejen, ikke? Og man får delen. Ja. Nej. Den vil nedover. Ja, der var jeg sagde, du skulle starte. Ja, der er der så. Fedt, Torben. Så er det bare efter den. Hvor havde vi det net der egentlig? Ja, husk nettet. Hold. Tager vi lige nettet med derop. Fordi den der fisk der, den vil bare nedstrøms. Så er der fisk på. Ja. Så kom pulsen også op. Det må man sige. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Den trækker der nedad. Men man bliver også bare overrasket over, hvor stærkt de er heroppe. Også rutineret, at du bare lige stiller dig ned. Og så går der 2 kast eller sådan noget. Lige se, hvad vej den kommer på den derude. Ved du, hvor du er henne, Torben, kontra stenen? Ja, jeg er ude ved den sten på venstre side af den. Den store der? Ja. Ja. Nervepigerne, mand. Ja, der sgu. Er fisken der? Fedt. Torben står med fisk midt ude i elven. Han bliver nødt til at følge med derude, fordi den er altså bare stukket nedstrøms. Der har været totalt kaos, en fiser ud ind mellem stenene derude. Men han er på vej ud til den i hvert fald, og den er på. Og så er det fedt, at jeg står herinde med nettet. Jeg har fat i fisken. Ja, han er fat i fisken. Fedt. Fedt. Sådan. Det lykkes, Torben. Ja, det er jo fedt. Fedt med årets første fra Gavla. Verdens smukkeste naturhåb. Det er svært ikke at være glad. Sådan. Tillykke, Torben. Tak. Så gik det jo, som det egentlig helst ikke skulle gå. At det var guiden, der ikke fik guidet godt nok. Og så kom guiden til at samle op i stedet for. Det er altså ikke, det er ikke alle fisk, den forreste fisker får heroppe. Og nogle gange lige et farveskift eller et eller andet kan gøre, at det bliver nummer 2 i stedet for. Nogle gange så lige held med, at spinneren den svinger det rigtige sted. Og så var der en fin lille grillse. Så jeg fik lagt de første kast lige hernede foran, begyndte at bevæge mig en lille smule op, og så kan jeg bare høre Smedegaard, der råber, fisk! Og så har han fandme været ud her bagved som opsamler, og så har han altså fået fisk. Og det var en fisk, der bare huggede langt over, og det var altså en noget dramatisk fight, der udspillede sig der. Den fisk, den snodede sig altså rundt om sten, og var ude om sten, og de måtte ud efter den osv., hvilket var mega fedt. Men efter det, og efter den blev afkroget, så fik jeg lov at fiske videre opad, og kom egentlig ret langt op, før at lige pludselig, der smeltede det altså bare, og så var der altså store fisk. Ja, så var den der. Fandme ja. Den så ikke helt lille ud. Den er god, Søren. Ej, det er da slet ikke dumt. Det er kraftedeme fint. Nej. Den står bare derude. Hvad så? Er pulsen høj, eller hvad? Fuldstændig paf, mand. Ja, du er sindssyg. Det er altså lang tid siden, jeg blev så paf med en fisk.
Det er bare det... Anders, Er det ikke drømmen, det her, Søren? Oh, er det ikke det, vi har drømt om? Jeg kan slet ikke tage det ind. Vi har fisket i hvad? En time eller sådan noget? Den fisk der, den er større end i to. Han det? Fedt. Så bliver jeg ekstra ked af, når jeg mister den. Men du ved, Per, med mit held, ikke? Det der er fint. Det er det i hvert fald. Og den svømmer rundt derude et eller andet sted. Ja, det kommer ind nu. I 11. Nu kommer den tæt på. Den kommer dernede. nej. Skal vi prøve at se her, så skal den bare ikke gå indenom mig. Nej. Så du prøver en håndlanding der? Hvis jeg nu kommer herned, så jeg ikke fylder så meget. Jeg prøver lige at presse en lille smule lige for at se ind mod dig, Tom. Det er fint. Jeg tror bare, den stikker af. Ja, tænker jeg også. Og den er vægten med sig lige nu. Skal vi gå lidt nedad med den? Kan vi godt. Ja, jeg tror, den kommer ind nu. Ja. Kraftedeme tæt på. Ja. Nej. Det er altså noget andet end min lille femselaks, det der. 7-9-13, så sidder den altså fint i saksen, sådan. Jeg prøver lige at give den en lille pres ind. Ja. Ja, altså man skal lige tage 10-20% mere ved end derhjemme på grund af strømmen. Ja. Så lige ved. Jeg ikke lige have den ind der. Ja, tak. Ja. Yes! Et svin, mand! Vi er også på 1 meter. Hold da kæft! Den er stor, når den kommer ind. Ja. Oh my god, mand. Tillykke, Søren. Jo, tak. Hold kæft, den er fin. Øj, er du gal? Satan ned med god, den der. Ja. Prøv lige at se en basse. Første fisk. Fra Gavla. Og så bare en gris. Så er det altså godt smidt, at han lige tog den lille for mig derhenne. Øj. Man er vel en gentleman. Det var helt sindssygt. Det var jo drømmen, der gik i opfyldelse der. Ja, så på første stræk, vi seriøst lige kommet til Norge. Og det der, det var altså bare en, altså flot. 95 skød vi den til, ja. Og de der 8-9 kilo, der var bare flomme fed. Det er ikke tit, jeg bliver mundlam, når jeg fejler fisk, kan jeg godt sige dig. Men det der, det var sindssygt. Fantastisk start på det hele, mand. Og det er bare kongeflot her. Så nu Torben, han er på vej op til bilen. Vi tager også op til bilen nu her. Ja. Og så skal Torben konkurrere lidt med chili con carne. Skal jeg nemlig. Har jeg hørt? Det er lækkert. Ja, det bliver dejligt. Og så spiser vi bare op til de andre, og så rester vi simpelthen poolen her. Har vi hørt, skulle være så godt. Og så kommer vi tilbage senere, når lyset ændrer sig, og giver det træk igen og ser, om der skulle være noget. Ja. Så ven, tillykke med den. Tak for satan. Det er så op af. Så tager du den næste. Som en perfekt afslutning på dagen, så havde Per jo disket op med bål hernede, hvor Smedgaard han havde lavet chili con carne. Og det blev varmet hernede over bål, og alle gutterne var hernede. Smede, Art, Bønne, Per, Anders og jeg. Der er sådan en perfekt camperplads her, hvor man virkelig kan sidde med halvtag, og du har den store elv, der bruser her i baggrunden. Ikke? Det er fuldstændig magisk. At sidde og få chili con carne her i hvert fald, det slår alligevel meget af det, jeg har prøvet. Det blev så dag 2 på vores Norge-tur heroppe, og poolen herude, den har fået noget rest. Vi har ikke fisket i den mest af aftenen og natten over selvfølgelig, så vi kom ned til et stræk, som har fået en masse ro, og det er jo altid godt, har vi fået at vide af gutterne heroppe. Jeg har været så heldig den her gang så at komme op foran, nu hvor jeg tabte i sten, saks, papir, som ikke var nogen overraskelse. Så jeg havde første prioriteten, jeg havde simpelthen muligheden for at tage det samme træk, som Søren han tog dagen før, som allerførste mand. Og jeg vil sige, det er med høj puls, man begynder at bevæge sig deroppe. Bare efter den fisk, vi så på dag 1, altså det var jo fuldstændig magisk. Så det var med en unik spænding i maven, at jeg bevægede mig deroppe af. Og helt op i toppen af den her pool, hvor vi virkelig får at vide, at det her, det er absolut hotspot. Jeg lagde kastet op, og jeg mærker et lille puff til at starte med at sløfte eller spinneren, og så ser jeg faktisk fisken komme op og tage min spinner lige under overfladen, og så gik den ellers amok. Ja, fanden! Ja. Så var der fisk. Hvor er det vildt. Det var bare lige kast langs opstrøm her, så jeg bare komme og tage
Det er en god fisk også. Jeg tror, så er nettet. Jeg har nettet. Det er helt okay, det her. Hvor satan da. Så er der sgu flex. Ej, ja. Og jeg finder hurtigt ud af, at det her, det er altså ikke nogen lille fisk. Det er en blank fisk, og den er stor. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne have den der på land. Det er første Norgeslaks nogensinde. Mistede den i 2 år sidste år, så står virkelig højt på bucketlisten over at have muligheden for at lande sådan en. Så, men det uheldige sker så, at den her fisk, den vælger at gå nedenom en sten midt ude i elven. Der er jo mange sten her i elven. Det er sgu ikke en fair kamp hele vejen igennem. Så det udnyttede laksen lige til sin fordel, i hvert fald lige svømme nedenom rundt om den. Så min line gik lige pludselig midt ud i elven, og så en laks, der svømte opad, og det kunne godt mærke, at det føles helt forkert. Ja. Jeg tror kraftedeme, den er viklet rundt om en sten. Nej. Ja. Er det rigtigt? Og jeg begynder at gå lidt i panik faktisk, fordi på det tidspunkt, der kører adrenalin bare så voldsomt, som man... Ja, jeg nåede ikke helt at tænke på i hvert fald. Jeg tænkte, den her fisk, den skal bare på land. Jeg vil gå rigtig langt for at få den her fisk mellem hænderne. Så jeg valgte at bevæge mig ud i elven, lige så stille og roligt. Op i poolen, for at se, om jeg kunne finde den sten, hvor linen var viklet rundt om. Og det bliver bare dybere og dybere og dybere, og strømmen den så bare til. Og hvis adrenalinet ikke pumpede inden da, så pumpede det for alvor, da jeg først kom derud og stod midt i det hele. Og jeg prøver at komme ud i den elv, der spøvler med at få linen fri af den sten, og der sker bare ingenting. Ja, den er stadig på i hvert fald. Det er bare... Ja, det er bare... Så ikke, hvis du går opstrøm, så skal du få en vinkel på den. Jamen, jeg er bange for, at hvis jeg går opstrøm, så vikler hele linen rundt om stenen derude. Ej, hvor er det jo. Der sker ikke rigtig noget nu. Kom så, fisk. Gør et eller andet til mit fordel. Please. Og der begynder lige så stille at gå op for mig, okay, jeg har muligvis mistet den her. Så det var ellers bare at komme tilbage igen. Det var så der problem 2, det sådan opstod, fordi der stod midt ude i den elv, der står jeg med siden til strømmen, men jeg kan altså ikke vende mig rundt, fordi i takt med at jeg vender mig rundt, så bliver jeg presset for stort, og så kan jeg ikke stå fast på mine fødder. Men det lykkedes til sidst, og jeg kom op på land og spændte linen op og kunne mærke, at den sidder godt fast ude i den sten. Så jeg måtte stramme til, og så knækkede linen, og ja, det gjorde ondt. Jeg burde sætte Harry Styles på med The Story of My Life. For det sker fucking hver gang. Ej, men det er en del af gamet her i Norge, det må man bare sige. Der er sten, som fiskene kan svømme omkring. Man kan miste mange spinnere, men man kan også miste mange fisk. Og ja, det var en rigtig fin fisk, der tog mit spinner. Det var vildt, fordi jeg havde lige sådan en dunk til at starte med, så gik jeg sådan nærmest jeg vidste ikke helt, hvad fanden det var. Jeg var bange for at være ved at sidde fast i en sten igen. Men så lige bagefter så den komme op og tage den i overfladen, laksen. Og så var jeg ikke i tvivl, så var det fisk, ikke? Og så gik jeg fuldstændig amok. Det tog 2 spring. Det var sådan en 90'er fisk, som formåede at svømme rundt om en sten, og så skulle jeg næsten ud og bade lidt i elven, og ja. Skal vi ikke sætte os ned, tage en sodavand, lige slikke sårene, og så rester vi poolen i en time. Ja. Så må du ned og græde lidt. Så må vi på den igen bagefter. Det er fandme røv. Mini. Ja, fuldstændig. Den er mikroskopisk. Så det er bare en grillse, det her. Så en grillse her, som bare hamrede til FC-spinneren lige 30 meter længere op her. Det er næsten samme sted som den anden. Næsten samme sted, ja. Og man må sige, der er fisk op, og det er friske fisk. Det her det er nummer 2 blankfisk, som vi har fat i. Det er fedt. Ja, smuk fisk. Og flot den er. Fandme flot. Smuk fisk. Den er bare fuldstændig nakket spinderen. Så.
Lille trøstepræmie, Anders. Lille trøstepræmie. Men det var første laks fra Norge. Ja, Altså, det er da altid noget, ikke? Og nu kan de kun blive større. Nu kan de kun blive større, ja. Ej. Men fed. Det er mega fedt. I solskinner det hele. Ja. Så smelter der bare laks. Ja. Det er klasse. Ja, lad os snuppe en, der er større. Ja. Jeg sad egentlig op på stenen og slappede lidt af, da der lige var noget op og plaske ude foran mig. Det var det vildeste, jeg nogensinde oplevede, og den svømmer op af nu. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ej, jeg kan ikke.